Jeg hedder Ahmed, jeg er under 30 år gammel, jeg kommer fra Syria, jeg er kurder. Jeg har været i Danmark 1 år, 3 måneder. Jeg arbejdede i Syria som maskinarbejder på drejebænk og fræser. Jeg hedder Lars og er værkstedsassistent på kompetencecenteret her og står for dreje-fræsearbejde, så det er mig, der har den daglige kontakt med Ahmed. 2 mm eller 3 eller 4 de okay. Jeg laver alting til Sventi-fabrik og til hydrofirma, og jeg kan lave alt muligt, hvis min chef giver mig opgaver. Her på kompetencecenteret har vi rigtig mange opgaver for lokale firmaer. Det er altså boreopgaver, afkortning og små svejseopgaver, og bukke, og der er rigtig mange forskellige ting, som lokale firmaer bruger os til. Vi laver også en del for private, som kommer med nogle små ting, som de skal have fikset. Jeg har dejlige kollegaer her, og alt hjælper mig for at snakke dansk. Vi har pauser her i køkkenet, drikker kaffe, alle kollegaer sammen og snakker dansk. De hjælper mig, for jeg kan snakke dansk. Det er rigtig godt for mig. Det vi har lagt vægt på ved ansættelse af Ahmed er hans mødestabilitet og faglige kundskaber, og at han er rigtig god til dansk. En chef i Syria, han siger, at alt skal arbejde hurtigt. Han er ligeglad for kvalitet, men han skal arbejde hurtigt. Kvalitet her i Danmark det er meget vigtigt. Det er ikke som i Syria. Her på værkstedet er vi rigtig mange forskellige folkefærd, som kommer fra Irak og Somalia, Syrien og Eritrea. Og den sjove del af det er, at deres fælles sprog er dansk. Selvom det er langt ting, hvis jeg har haft job, fordi jeg er først som praktik, men jeg er meget glad, fordi jeg får job. Jeg er færdig med kontanthjælp. Jeg har gode kollegaer. Jeg er meget glad, fordi jeg har job.